Er I klar? Fødderne indtil. Yes. Stræk din albue lidt mere. Lidt om, så jeg kan se tallene. Det er godt det. Ja. You got the barbell. 20 kilo. 20 kilo barbell, yeah. 2.5 kilo. And we have a 10 kilo plate. On the other side here we have a 20 kilo plate. Same setup here. 20 kilos. And we have 10 kilos. 2.5 and the 20 kilo bar. You can see here, it's under the plates, so it's a deficit. Michael Brun, European 1544. Klar, Michael. Jeg ved, hvor jeg skal sætte kameraet. Hvor jeg skal sætte den hen. Jeg kan se det. Jeg vil bare have, at vi sætter den her. Jeg kan ikke se det nu. Sådan der. Er du en, vil du være tæller for? Ja, jeg godt. Det skal jeg nok komme på. Klar, Michael. Ja. 10. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 1. Go! Godt, Michael. 2. Flot, Michael. Rigtig flot. 3. Flot, Michael. Godt arbejde. Det er meget bedre end sidste her. Godt, Michael. Super godt, Michael. Godt clean det der. Flot, Michael. Flot arbejde. Godt, Michael. Flot. Gå ned og få rystet i armen der, Michael. Der er gået 1,5 minut, Michael. Alt herfra, det er nærmest vundet arbejde, ikke? Så er du bare for at få så mange reps til dig. Lad være med at tage for store sæt. Godt, Michael. Op, ind til muren. Stærkt. Pres. Kom igen. Kom igen. Ryst armene. Gået 2 minutter nu, Michael. Alt herfra, det er vundet. Eksplosivt op, Michael. Få taget en ordentlig pause nu, Michael. Sørg for at udnytte alt det moment, du kan i det der kip, Michael, så du kommer op med så strækt arm som muligt, ikke også? 4, 3, 2, 1. Godt så. Nu presser der, godt så.
Michael. 3 gode cleans nu. Der er gået 3 minutter snart, Michael. Stærk, Michael. På din hånd nu. På din hånd. Flot, Michael. 1 rep tilbage. En rep, Michael. Kom så. Op. Flot, Michael. Der er gået 3 minutter og 40 sekunder, Michael. Kom så. Du er allerede bedre end sidste gang, Michael. Bare bliv ved nu. Op. Flot, Michael. Ind til muren. Godt reddet, Michael. Du skal lade med at gå til grænsen, Michael. Så er det bedre, at du går op og tager 1 af gangen. Der er gået lidt over 4 minutter nu, Michael. Bliv ved med at arbejde. Du skal være sikker på, at du får de her reps her. Yes, kom så. Op med dig. Ind til muren. 20 sekunder, Mads. 390 tilbage. 15 sekunders pause, mens Michael herfra, ikke også? Ryst i arme, ryst i skulder. Prøv at se, Michael. Gå en lille smule bredere op. Hold en lille smule bredere i dit hand. 5 sekunder, Michael. Har 3 minutter tilbage nu. 3 minutter tilbage, Michael. Kom så. Op. Yes, kom så. Bare ned med låren. Under det stykke squat, og så afsted. Pas. Kom igen, Michael. Ryst i armen. 2 minutter og 40 sekunder tilbage. Kom så. Alt hvad du har, Michael. Alle reps herfra, de tæller. Hold de såler op i luften. Ikke ind mod muren. Sålerne lige op. Sådan der er. Op. Tæt på, Michael. Det er tæt på, Michael. Der er du stærk. Lige om halv minut. Hold pause. Bedre, at du holder 30 sekunders pause, Michael, og får en ekstra rep. Meget bedre. – 15 sekunder, Michael. Så klar. 5. Kom så, Michael. Brug de der ben, kom så. Op. Stærkt, Michael. Ned igen. Gå ned, Michael. Holder du 30 sekunders pause nu, og så går du op og laver 1 rep, og så går du ned med det samme igen, og holder så meget pause, som du nu får. Okay? Så når du 2 reps mere. Gå op om 20 sekunder, Michael, så går du op igen. Så når du fandme 2 reps mere. Men du må kun tage 1 af gangen, okay? 10 sekunder, Michael. 5. Kom så. Alt hvad du har nu, Michael. Op. Yes, ned med dig, Michael. Har du 30 sekunders pause nu, Michael, så går du op igen, ikke også? Og du skal op, når jeg siger. – 20 sekunder, Michael. Der er et halvt minut tilbage i alt. Du får 10 sekunder til at lave den her, okay? Får 10 til at lave den her, Michael. Du skal gå op, når jeg siger det. Op om 7 sekunder. 5, 4,
3, 2, 1. Så er det op, Michael. Kom så. Op, op. Søn Michael. 3, 2, 1. Stop.